Som ordblind skal man op til de samme prøver som alle andre til eksamen. Man har nogle andre rettigheder. Man har dels længere tid, og dels så må man bruge forskellige redskaber, skriveredskaber i forhold til de forskellige prøver. På eksamensboostet, der stiller vi helt skarpt på, hvor lang tid man har, og hvad man må bruge af redskaber og strategier. Vi går helt tæt på mindsetet, det vil sige, at vi stiller helt skarpt på det her med at få ro i maven forud for prøverne, få styr på alarmhjernen, og så går vi selvfølgelig ned i de enkelte prøver i forhold til de der strategier, der er. For der er mange strategier, og der er strategier helt ned i de enkelte delprøver ved hver test. Og det er bare så fedt at få styr på dem. Så lyder det som noget, så er der mulighed for sådan en 2-dages eksamensboostforløb med mig. Og er du interesseret i lige at høre lidt mere, så er du velkommen til at maile til mig eller ringe til mig. Men ellers så finder du info her på siden. Jeg håber vi ses.